Prøv at forestille dig, at du netop har lanceret en ny hjemmeside, som du er rigtig glad for. Du har lagt en masse timer i at tænke tanker om den og kommunikere med de frivillige, som har lavet en stor indsats for at lave den. En måned senere vil du gerne opdatere hjemmesiden, men den person, der ved, hvordan man gør, han er optaget af et nyt projekt og gider ikke rigtig mere af de der hjemmesider, så du lader være med at opdatere den og tænker, at den ser stadigvæk rigtig flot ud. Et par uger senere, så kommer der en hen til dig og siger, at nu står der noget, der er decideret forkert på hjemmesiden. Og du river dig i håret for den person, der ved, hvordan man opdaterer hjemmesiden. Han har forladt din organisation, så I kan ikke rigtig gøre noget. Du begynder at tænke på, hvordan du kan få en ny person til at lave en ny hjemmeside. Forestil dig så i stedet for, at du har lanceret en ny hjemmeside, som du er rigtig glad for. Du har været i dialog med et firma, som har taget jeres idéer og lavet en unik hjemmeside, der passer til jeres behov. En måned senere vil du gerne opdatere hjemmesiden, men du har glemt den træning, som dig og et par frivillige fik, dengang I fik hjemmesiden. Men heldigvis så fik I også nogle korte videoer, der gør, at du på ganske kort tid har lært det igen og har opdateret din hjemmeside. Nogle uger senere, så forlader de frivillige, der ved, hvordan man opdaterer hjemmesiden, de forlader din organisation. Du finder nogle nye, der gerne vil hjælpe dig, men de ved ikke rigtig, hvordan man gør. Så du sender de her videoer til dem, så de kan komme i gang med det samme, og så sender du dem også på et billigt webinar senere, så de kan blive superbrugere. Du smiler i tanken om, at du ikke er afhængig af en enkelt frivilligs indsats for at sikre god og stabil kommunikation på din hjemmeside. Okay, begge de her scenarier, de indeholder frivillige, men resultatet det er vidt forskelligt. Prøv at investere i dine frivillige, så de kan lykkes ved at starte med et godt, solidt fundament, der er en hjemmeside, der er godt lavet, velbygget, let at bruge og ikke mindst veldokumenteret, sådan så din kommunikation ikke lider og ikke er afhængig af en enkelt person. Ha' en rigtig god dag. Hey, lige inden du smutter, så husk lige at trykke på abonner eller subscribe, så du ikke går glip af vores fremtidige hjælpevideoer. Og hvis du har brug for at komme i dybden med et emne, så gå med på en af de webinarer, hvor vi får en større gruppe mennesker, netop tager et emne og går helt i dybden med det. Har du brug for, at vi går i dybden med din hjemmeside eller din problemstilling, så tøv ikke med at købe en konsulentteam eller en supportteam hos os, for vi vil rigtig gerne hjælpe dig videre, hvor du er. Så her er nogle muligheder at tage. Husk ikke mindst at subscribe.